Hvis vi siger stop, hvad siger du så? Mobning. Okay, når jeg siger mobning, hvad tænker du på? Så tænker jeg egentlig, at det skal bare stoppes helt. Ja. Fordi det er ikke ret. Er der noget, du kunne tænke dig at sige til, at du bliver mobbet i dag? Man skal ikke finde sig i det. Har I en besked til dem, der bliver mobbet i dag? Vær stærk. Man bliver kun stærkere af, at man har haft det dårligt. Det er ikke rart for nogen, og når man selv har været igennem det, så er det ikke så fedt. Så jeg synes ikke bare, det skal stoppes. Hvis jeg siger loyalitet, hvad tænker I så på? Ærlige mennesker. Ja, når man er ærlig. Tillidsfælder. Det har virkelig gjort mig stærk. Okay. Man skal bare komme over det. Super. Intet er helt umuligt. Forskel gør dig kun speciel, så handler mere tro på dig selv, for du